Nej. Det er jo ikke rart. Så vælter han de andre. To nye ud. To nye. Lad vi videre. Lad vi det nu. Sådan. Afsted, Tom. Afsted, Tom. Sådan, Bebbe. Kom nu, Kasper. Thomsen hurtigt. Så bliver meget færdig. Thomsen hurtigt. Nej. Rigtig lort, Thomsen. 5 gange rundt. 1. Hvorfor var jeg 2. 3. Og så er det nu. Videre, videre, videre. Kom her. Kom. Vi er langt foran. I har jo ikke nogen øl tilbage i andre. Han drejer rundt før han Den drikker. der bajer, du drak du 2 tårer eller sådan noget. Kom nu, Thomas. Det var, hvad hedder, yeah. Løb. Tilbage.